I Aalborg kvalificerede Rolf Jørgensen Daniel Otrist til en start i derby weekenden efter en særdeles stærk præstation, hvor parret fik tryk af flere omgange, men alligevel kunne vinde på en toptid. Men Daniel Otrist foran, den er jo komplet overlegen. Sikke et løb, den har gået i dag. Og man forstår, at han er glad her, Rolf Jørgensen, efter sejren. Vinder løbet før 6 Freja Hendel i 5 knæk. På Bornholm varmede man op til årets største løbsdag med prøver til Bornholmsmesterskabet. Og her var det Apollo Damgaard og Hazardsund, som hver især vandt deres prøve. Apollo Damgaard blev dog den markant hurtigste vinder i tiden 17,7. Op mod målstregen, Niels Christian Hansen, sidste års vinder. Apollo Damgaard gør det. Andenpladsen til Ute Capture. På Lunden var der en af årets mest interessante løbsdage med de spændende derbyprøver på programmet. Og lad os lige tage et tilbageblik på de fantastiske opløberpræstationer. Men de kæmper om andenpladsen. Giv den bare et par klapsalver med på vejen. Det er årgangens konge indtil videre. Nummer 2, Garfield, vinder. Så let for Jeppe Juhl. Gør det for 9 Great Freaks indtræk. 2 gasoliner hesten, der skal fanges. De forsøger at gøre det med nummer 9 Great i Boom Bay ude i banen. 5 Grumbas Kine, men Sten Juhl sidder forholdsvis stille indvendigt med den store favorit. Kommer fra Grand Prix sejr. Nu vinder den sit derbyprøve. 2, gasolin vinder for 9 Great i Boom Bay. Men han er stadigvæk tilbage lænet. Bo Vestergaard bag den helt store favorit. Nummer 5, Get a Wish. 5 Get a Wish har overtaget, og på vej mod sejren ser det ud til 5 Get a Wish er ganske aldeles overlegen, vinder sin derbyprøve ganske let. 5 Get a Wish til sejr, anden plads 1 Gautut Gardenia. Der er ingenting afgjort endnu, det er virkelig tæt det her indvendigt stadigvæk. 3 Galliano Pink udvendigt, nummer 6 Gibson inde bagved, kommer 7 Gunpowder frem, men det er 3 Galliano Pig, der vinder andenpladsen til 7 Gunpowder. 7 Ginetta i føring. 7 Ginetta i kredsen omkring den. Jan Krammer og Nisse Lausen har jo gjort det utallige gang tidligere i derby hoppeløb. Og 7 Ginetta er klar. Og det er den efter at have været fuldstændig overlegen. Det bliver 7 Ginetta, der vinder. 7 Ginetta. Så er det spørgsmål om 9. Ritaffe måske tager andenplads. T.J. Vanna har overtaget indvendigt 3 Gin Flame. Forsøger at gøre nummer 9 Goeren AP. Men den var gjort klar til en god præstation. Og set godt ud hele dagen. Og den vinder ganske let. Nummer 10 Gio Vanna vinder for Bo Vestergaard. Foran 3 Gin Flame ved det 5 scenarie udvendigt 8. Goran Gardenia længere tilbage. Forsøger de at komme frem, men de når det ikke, sætte ud til indvendigt 5 scenarie udvendigt 8. Goran Gardenia 8. Goran Gardenia helt frem til 5 scenarie 8. Goran Gardenia vinder foran staldkammeraten 5 scenarie. Det er 9 Gabby Køvsgaard på vej af 3 Golden Seen og forsøger at nærme sig lidt indvendigt 5 Gloria Line udvendigt 9 Gabby Køvsgaard går frem. 9 Gabby Køvsgaard ser ud til at være tilbage efter den var syg sin seneste start, og 9 Gabby Køvsgaard vinder for Kåre Fritzen foran 5 Gloria Line. I Aarhus havde treåringerne en vigtig opgave med Hoppe Grand Prix og Grand Prix. I Hoppe Grand Prix var Helena DD bedst, selvom løbet blev hårdt med tredje spor de første 500 meter, og resten af vejen måtte trage udvendigt på favoritten Hopeful Diamond, var der alligevel godt med spurtkrudt sparet til opløbet, da Jeppe Rask trak det norske hovedlag for første gang på hoppen. Jeppe Rask har fået de fornødne længder. Det er Jeppe Rask, han er det igen. Han er gift i den unge skivemand i øjeblikket. 7 Helena DD. Sådan vinder den før 2 Helga Sinclair. Nok i speed var bedst, da Grand Prix for Hengste og Wallager blev kørt. Bjørn Jørgensen kunne overtage spidsen efter første sving, og derfra var det nærmest opvisning af den Jan Friis trænede hest. Nucky Speed førende, udvendigt kommer 6 Heavenly Slade, Hugo Trøjborg helt ude i banen, men det er Jan Friis, det er Peter Falk, det er Tage Hemmingsen, det er Nucky Speed, Grand Prix vinder, 2022, stjernevinder. Dagens største overraskelse kom i 3-års Grand Prix Consolation, da Hyde Park vandt som en 2%'er i V5. Der var kun én kupon, som kom gennem V5, og det udløste Derby 25 dobbelt opgaranti, da bongen spillet for 315 kroner var spillet hos Derby 25. Den dygtige spiller kunne dermed indløse V5 kupon til en udbetaling på flotte 205.000 kroner. Hyde Park helt frem! Det er Hyde Park!